Historien om Grønhætte. Der var engang en lille pige, som hed Grønhætte. Grønhætte boede i et hus ude på landet med sin mor. Hun blev kaldt for Grønhætte, fordi hendes mor havde givet hende en fin grøn hætte, som hun altid gik med. Grønhættes mor sagde en dag til hende: "Grønhætte, du skal gå hen til bedstemor med boller og kage. Du behøver ikke skynde dig gennem skoven, for der er så smukt. Prøv at lægge mærke til træerne, til dyrene og til stilheden." Derefter gik Grønhætte afsted mod skoven. Inde i skoven mødte Grønhætte rådyr, snegle og edderkopper på sin vej. Hun var slet ikke bange, for skoven var ligesom sin mor havde fortalt hende, at den ville være. Grønhætte lagde sig ned på jorden mellem bladene, mos og små kriblekrabledyr, kiggede op på himlen og tænkte, at dette sted måtte være det mest fantastiske sted på jorden, og at det nu var hendes. Lidt efter mødte hun en skovfod på hendes vej. Han smilte til Grønhætte og spurgte hende, hvad hun lavede i skoven helt alene. Grønhætte fortalte om sin bedstemor, og at hun lige ville lege lidt i skoven, inden hun besøgte bedstemor. Skovfoden smilte af Grønhætte og sagde: "Jamen Grønhætte, du skal da plukke nogle blomster til din bedstemor. Der er nogle fine nogen over ved det store træ." Grønhætte plukkede nogle blomster til sin bedstemor, fandt en smuk sten og en pind, som hun ville give til hende. Grønhætte kom hen til bedstemorens hus, gav hende kurven med maden og gaverne, som Grønhætte havde fundet undervejs. Bedstemoren smilede til hende og sagde: "Har du set de små kriblekrabledyr i skoven?" Grønhætte svarede, at det havde hun, mens hun havde taget et lille hvil i skoven. "Men har du så set den lille å ikke langt herfra? Der er vrimler med dyr og insekter, og træerne er lige til at klatre i. Du må hellere tage et kig på det, inden du går hjemad igen." Grønhætte lovede, at det ville hun gøre. Da Grønhætte kom hjem igen, var hun meget træt efter en lang dag ude i skoven. Hun havde fundet sig en ny stor legeplads, som var meget bedre end den i børnehaven. Hun glædede sig til i morgen, for der skulle skoven igen være hendes legeplads. Slut. Mine intentioner med den her historie, det er, at i den originale historie om Rødhætte og Ulden, der bliver skoven vist som et farligt sted, hvor man ikke skal være. Og det synes jeg er en skam, at det var det billede, man havde af skoven. Og sådan var det nemlig i mange gamle historier, hvor skoven netop var det her farlige sted og det ukendte. Og så vil jeg i den her historie prøve at ændre det billede, som skoven havde i den originale historie, til at have et positivt billede af skoven og alt hvad det indebærer. At skoven netop kan være en stor legeplads, hvor børn kan være aktive og være nysgerrige og bare være børn og bare lege. Og så det her med, at børn lytter meget til, hvad de voksne siger, og forældre og pædagoger og lærere. De kan påvirke barnet med deres syn på naturen. Altså hvis ens forældre ikke er så vilde med skoven og synes, det er et farligt sted at være, så vil børnene aldrig kunne opnå skovens fulde potentiale. Men hvis forældrene derimod er ligesom i den her historie, så vil børnene indse, hvad skoven kan give til dem. Og det var min intention i historien, at vi skal opfordre børn til at lege i skoven og fortælle dem, at det ikke er det her farlige sted at opholde sig i.